Tirsdag den 2. marts, der holder vi virtuelt borgermøde om udviklingsplanen her på Rømø. Jeg vil gerne opfordre dig til at komme og være med. Der kan du høre om alle de forskellige ting, vi gerne vil arbejde med, og hvor vi gerne vil have, at du er en del af at være med til at udvikle det. Her på La Kolk, der kunne vi godt tænke os et moderne badehotel, og vi har faktisk været ved at undersøge, om der er mulighed for at lave det, og det ser det ud til, at der er. Vi har jo givet hele området her et løft i de senere år, men vi kunne også godt tænke os at se på, om det var mulighed for at gøre endnu mere. Og når vi arbejder med sådan noget her, så gør vi rigtig meget ud af at snakke med dem, der er her, altså dem, der har butikker her osv., og vi har en rigtig god dialog. Her i løbet af foråret, der bliver der mulighed for at gå en 17 km lang vandrerute hernede på Sydøen. Man går simpelthen rundt ud langs med stranden, op gennem plantagen, ud langs med Vadehavet og ned på diget, ned til der, hvor man startede igen. De 17 km bliver en del af et sammenhængende digsystem, som over tid kommer på hele Rømø, som bliver ca. 50 km lang. Så der er noget at glæde sig til. Her hvor jeg står nu, det er her, hvor Langdalsvej går ud i Havnebyvej. Der har vi egentlig et godt eksempel på alle de former for trafik, vi skal forholde os til her på Rømø. Vi har gående, vi har cyklerne, vi har tung trafik. Når der kommer en færge ind, så kommer der et helt træk af lastbiler mange gange, så der er rigtig mange ting, der skal håndteres. Derfor er vi også i gang med at udarbejde en trafikplan her på Rømø. Den skulle gerne være klar her i løbet af foråret. Og den trafikplan er det faktisk i tankerne, at den skal være med til at give løsninger på nogle af de trafikudfordringer, vi står med her på Rømø. Jeg står her ved Tvismarkkrydset, og det er jo det første sted, man kommer til, når man kommer herover til Rømø. Og der kunne vi rigtig godt tænke os at arbejde med at få det område forskønnet, så man får et bedre indtryk lige, når man kommer til Rømø. Og der vil vi meget gerne have, at I, der bor lige her omkring krydset her, at I er med til at arbejde sammen med os om at få det her område gjort endnu flottere. Så nu har du set lidt omkring alle de forskellige ting, vi arbejder med her ved udviklingsplanen her på Rømø. Og derfor så vil vi gerne opfordre dig til at kigge ind forbi på vores virtuelle borgermøde, som vi holder tirsdag den 2. marts. Så jeg håber, vi ses.